Hvad er det vigtigste emne i den her valgkamp? Nu har jeg jo ikke sagt mig så en helt vild ind i det nu, men altså, jeg synes, at velfærd det er noget af det, altså vores sygehussystem og sådan noget, at det skal blive ved med at fungere godt. Dagpengesystemet også. Men jeg arbejder jo på hospitalet, så det er jo også meget velfærd. Vi har det godt, og vi har den tid, vi skal have derinde til de patienter. Vi er sgu blevet så gammel, vi kan ikke tage seriøst med. Det hænger okay. Også så langt ud af halsen, alle de valgbrud og løftebrud, og vi tror ikke på nogen af dem mere. Det eneste, jeg ikke ønsker, det er alle de her børnehave-ting, man tænker med, at de sidder og kaster mod på hinanden. Fordi det er træls at se på, det har vi set år efter år, hver gang der har været valg. Så hvis de kan blive lidt voksne og arbejde sammen i stedet for, så synes jeg, det vil være bedre. Jeg synes, de skal koncentrere sig om at fortælle os, hvad det er, hvad deres mening er, eller fortælle os sandheder omkring både sundhed og arbejdsløshed og hvad der mere. Altså vores velfærd i det hele taget, at de taler sandt omkring det. At dem, der bliver valgt ind, de har simpelthen gennemslagskraft til at overdøve embedsmænd. Fordi jeg synes, det er næsten lige måde, hvem der sidder derinde. Så er det jo egentlig embedsmænd, der udstykker det hele. Og så de der yngre folk, der kommer ind, som har så meget erfaring, de tror jo på de der embedsfolk, fordi jamen, det er det, de siger, så det skal jo nok passe. Og så er der så stor forskel på, hvem der sidder derinde. Fordi det er faktisk dem, der bestemmer, det er egentlig dem, der sidder bagved, embedsmænd. Så jeg tror nok, at jeg vil vælge på nogen, eller på en, der har virkelig gennemtaget frem.